Elvis. Og så kan I jo lige få lov at se ham. Min lille søde hundevalp, Elvis. Og I må endelig huske at like alle mine film ude på YouTube. Lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det. Så nu ved I det. Sådan der. Så gør vi sådan der.